skal det være. Skal vi se en gang, hvor stor sådan en røv der kan blive på et HD-TV? Nu skal vi over til den anden bagefter. Hold da op. Der er store dyr her i området. Aber. Og der er da langt ned her, hva'? Og så laver vi lige en spoiler her. Den er fundet! Har du fundet den? Ja, det har Ronny gjort. Andreas, vi skal den her vej. Nej, vi skal over på den anden side bagefter. Nej, Jo, vi skal. hvorfor skal jeg så kravle herover? Det ved jeg da ikke. Hvorfor lod du ikke bare Ronny gøre det? Fordi, Er der noget spændende i? det er meget godt, at det er de to handicappede, der kravler. Og så står den der idiot bare derovre på den anden side. Det er da god for arbejdsfordeling. Så har vi den 17. Hvad? Har vi den 16? Det ved jeg ikke, nu skal jeg se. Det skal nok blive en sjov video, vi får på fjesen. Ja. Hvad? Øjeblik. Jeg er lige inde her. Den må være her et sted, ikke? Den rigtige. Så langt ud. Det skal det. Jeg bruger den jo ikke til. Ikke sige det. Vi kan jo ikke se noget. Kom. Den der og den der. Hej. Det kan vi se en stor blondine. Ja, du fik den af. Så skal vi se, om Ronny kan finde ud af det nu, når han har fået den af. Ja. Der skal vi bare hive i den. Gør noget. Øj. Nej. Nej. Endnu Ved I en. hvad? Jeg går lige ind i bilen og lægger en anden mønt herinde. Var det en god idé? Jo, nej, du skal ikke løbe for langt med den. Jeg skal have et billede af den. Ja, men jeg går bare lige ind i bilen. Okay. Fed en den der. Vi skal lige have et ordentligt billede af den der lås der, uden telefonnummer. Sådan der. Snakker han? Sidder han og sindssygt og snakker med sig selv nu, eller hvad? Og når vi så kommer over på den anden side af broen her, så skal I bare se, fordi så er de nemlig bygget nogle nye broer, nemlig det nye... Og så bliver det helt romantisk. Så bliver det helt uromantisk, og så Og lad mig så springer I film, André. hele Det er lortet i luften. Det er hyggetur, det her. Ind til venstre Med her, videofilmning. ind af togbanerne, Du kan få ned det så. forbi metro, og så kører vi. Ja. Skal vi få et nærfelt af speedometer, når hun giver den gas? Nej, nu kører vi 79,8 km i timen. Hvor vi må køre 40. I er nogle tøsedrenge. Skal jeg lige holde din GPS? Jeg vender på hovedet. Altså, jeg bruger den ikke. Det er næsten muligt at fokusere. Skal du have den på plads igen? Ej, der er en tank. Nej, det er en Shell. Det er ikke en tank. Det er en butik. En tank, det er sådan noget, man kommer noget ned i. Flydende, for eksempel. Eller en antibeholder. Det er jo heller ikke en tank, vel? Ups. Ronny. Jeg ved, hvad om tom, mand. Tom, der er ikke en skid i. Det er ikke en skid. Det er typisk det der. Det er de der skide mokler, der har været forbi. Tror du? De har stjålet alle TB'erne. Jeg har også en masse TB'er her. Skal man lægge nogle TB'er her, eller skal man lade være? Tror jeg ikke. Lad være. Lad være. Okay. Ind. 21. Du smider slik i. Der er en låg her i forvejen. Det er hvad det der er. er noget i det, vil jeg ikke have.
mange spændende sager her. Ui, det er jo postmand Per. Ui. Ja, det er klamt. Ja, vi skal... Der er ikke nogen til at komme efter. Så bliver der bare stoffet her. Hvad har du den? Nej, kan ikke erindre den størrelse der i hvert fald. Jeg har fundet en stor beholder, men... Du har skrevet mig ind. Så skal vi lige have det her ned på plads igen her. Stuffing. Det var da meget sjovt. Ja, det var da totalt sej. Cool. Men jeg skal lige den her ned først. Tag lige den anden beholder op dernede. Hvorfor er der ikke lås på? Jeg stod her en grad natten, så det var mørke. Hold da op. En rør der. Altså folk, der ikke kender geocaching, de går slet ikke hen og fjerner det der. Vel? Det var snedigt. Hold kæft, det var sej. Den var da sød. Det må man sige, den var. Hvor er de der...